Hej sammen, velkommen tilbage til min kanal. I anledning af, at det er første søndag i advent, så vil jeg i dag filme en video, hvor jeg fortæller, hvad der er på min ønskeliste. Jeg kan personligt selv godt lide at se, hvad andre folk ønsker sig i julegave, da det giver en masse inspiration, og ja, man kan finde på noget, som man måske ikke lige havde tænkt selv, og ja, jeg synes bare, at det er en rigtig, rigtig god inspiration at få idéer fra andre også. Jeg håber selvfølgelig, at I vil synes om den her video, og så vil jeg egentlig bare vise jer, hvad jeg ønsker mig i julegave. Det første, jeg har skrevet på min ønskeliste, det er et par ørering fra Jane Køni, som hedder Midi Hoops, og det er sådan nogle ringe. De er blevet vildt populære, sådan nogle ringe, men jeg synes bare, at de her, de er mega flotte. De er lidt anderledes end bare sådan helt almindelige tynde nogen. Og så vil jeg gerne have dem i sådan sølv. Jeg plejer som regel at få rullineret sølv, men den her gang tror jeg bare, at jeg vil have sådan ren sølv, fordi jeg synes, jeg er ret fint. Men de koster 650 kroner, og det er også ret dyrt for et par øreringe, men det er også fra Jane Køni, og de er bare mega lækre og mega flotte. Jeg er virkelig vild med dem, og jeg håber rigtig meget, at jeg får dem. Men jeg er lidt spændt på, om jeg kan passe dem, eller hvad man siger, fordi jeg har faktisk sådan ret lange huller i ørerne, sådan. De er blevet lange med tiden, og jeg ved ikke, hvad der sker, for jeg går ikke med ørering, der er tunge eller noget. Så jeg er lidt spændt på, hvad de her de vejer og sådan noget, om det passer til mig. Og ja, men nu ønsker jeg dem, og så tog jeg en chance, og så må jeg bytte dem, hvis det ikke går. De næste tre ting, jeg ønsker mig, det er lidt noget mere praktisk. Ja, det er nogle ting fra Royal Copenhagen. Og den første ting, jeg ønsker mig fra Royal Copenhagen, det er deres muselmalede kopper. Og jeg har fire i forvejen, som bare er mega musel, men jeg vil gerne have dem i det små muselmalet. Og de koster 650 kroner for to stykker, så det er ret dyrt, men jeg synes, de er så fine, og ja, jeg tænker meget over det der med, at jeg måske også flytter hjemmefra om et halvt år til et år. Jeg ved ikke, hvornår det sker. Måske om et halvt år, det kommer an på Nikolaj og sådan noget. Men ja, det er bare rart at kunne have noget, når man så flytter hjemmefra, i stedet for at man står der og skal starte helt fra bunden af og ikke har noget. Og jeg er typen, jeg vil rigtig gerne have Royal Copenhagen, sådan i min skab og sådan noget. Så man kan jo lige så godt ønske sig det nu, i stedet for at man skal hoste op med mega mange penge, når man så flytter hjemmefra. Og næste ting, jeg ønsker mig, det er deres vase, og jeg tror, det er mellemstørrelsen, jeg ønsker mig. Den koster i hvert fald 250 kroner, og ja, jeg synes bare, at den er mega fin sådan til blomster, og bare sådan til at stå til at pynte, og ja, det er bare sådan en, det er sådan en, man kan bruge sådan overalt. Jeg kan også bruge den på et værelse og sådan noget. Det er jo ikke fordi, jeg skal gemme den til at få det hjemmefra. Men jeg synes i hvert fald, at den er super, super fin. Og næste ønsker mig, det er også noget meget praktisk. Det er æggebær, og jeg er personen, der elsker æg, så jeg spiser rigtig meget æg. Og ja, selvfølgelig kan man ikke leve uden æggebær, og jeg synes bare, at de her de er mega søde og fine. Så ja, og der er to stykker for 320 kroner, og det virker virkelig dyrt, men ja, yeah. Royal Copenhagen, det er bare dyrt. De næste ting, jeg ønsker mig, det er makeup ting, og det tænker jeg, det er noget, der interesserer jer lidt mere, da jeg ved, at mange af mine følgere er en del yngre end mig. Så derfor er det måske ikke lige jer, der er begyndt at tænke på sådan at flytte hjemmefra og Royal Copenhagen og service og så videre. Men ja, jeg ønsker mig i hvert fald en øjenskyggepalette fra Morphe. Og jeg har en i forvejen, men jeg vil selvfølgelig gerne have en til. Og jeg ønsker mig den, der hedder 35 OS, og det er deres Color Shimmer Nature Glow. Og det er bare sådan en mega fin palette med en masse brune farver og glimmer og ej, den er så flot. Jeg vil virkelig, wow, jeg håber sådan virkelig meget, jeg får den. Det er virkelig en af mine sådan største ønsker, tror jeg. Den er så flot. Det næste, jeg ønsker mig, det er en highlighter-palette, og det er den fra Sleek, som hedder Solstice. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Noget af den, du er Solstice Sleek. Ja. Og den koster 120 kroner, så det er ikke, fordi det er særligt dyrt, synes jeg. Ja, jeg har bare set virkelig mange YouTubere, der bruger den, og jeg tænker bare, what? Highlighter on fleek? Så den vil jeg selvfølgelig også rigtig, rigtig gerne have. Så den ønsker jeg mig selvfølgelig også. Og næste ting, jeg ønsker mig, det er en læbestift fra MAC, og det er den, der hedder World, som er i Finishing Matte. Jeg har også bare set den her med læbestift sådan rigtig mange steder, og den er bare mega fin, sådan brunlig-agtig, rødbrun. Jeg kan ikke forklare, hvordan den ser ud, men den er bare virkelig, virkelig fin, og ja, jeg synes virkelig godt om den, og jeg håber selvfølgelig, at jeg får den. Og det næste, jeg ønsker mig, det er et par træningstights fra Nike, som hedder Nike Pro Hypercool. Og jeg ønsker mig egentlig bare træningstights, fordi jeg sådan mangler lidt nyt idrætstøj og sådan noget. Ja, jeg føler mig sgu sådan lidt grim i det idrætstøj, jeg har lige nu. Og jeg har det bare sådan lidt, skal jeg dyrke idræt, så vil jeg så gerne se bare sådan lidt godt ud. Hvis I forstår, hvad jeg sådan mener og kan føle mig i det, for jeg synes bare sådan lidt, der er ikke noget værre, når man føler, at man bare ser pisse dum ud i idræt, lige meget hvad man gør, og så oven i købet, så man bare mere grimt tøj på, ja.
Jeg håber bare, at jeg kan komme til at se lidt pænere ud. Ej, men det er også bare rart med noget ordentligt idrætstøj og noget nyt. Og ja, jeg kan rigtig godt lide idrætstøj, og det er virkelig også noget, man sådan skal prioritere højt, synes jeg. Og næste, jeg ønsker mig, det er så et par løbesko indendørs, fordi jeg har i forvejen sådan nogle grønne nogen fra Nike også, Nike Free. Men jeg er bare blevet mega træt af dem. Jeg synes bare, at jeg har haft dem i 4-5 år nu eller sådan noget. Men jeg ønsker mig simpelthen et par nye, også i sådan blågrøn, og jeg synes bare, at de her, de er voldfede. Altså, de er mega fede. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide sådan, at træningssko, de sådan siger pang, i stedet for, at det bare er sort eller sådan noget. Så ja, dem ønsker mig mega meget, og de er mega fede, og jeg tror, de er mega fantastiske også at gå og løbe i osv. Og så ønsker jeg mig også en træningsoverdel, og det er også fra Nike, og det er bare sådan en sort t-shirt. Ja, yeah, dry fit, et eller andet. Ja, de virker bare super gode. Men ja, jeg ønsker mig egentlig bare en ny træningstrøje også, fordi det er rart at have nogen at vælge imellem. Også fordi jeg nogle gange har idræt torsdag og så mandag igen. Og så kan man måske ikke lige nå at vaske det, så det er rart lige at kan finde en ny i stedet for, at man skal tage det samme på, så det bare lugter eller et eller andet. Det er så lidt ulækkert. Men ja, den ønsker jeg mig også. Derudover så har jeg skrevet et par nye Balance sneakers på, og jeg synes bare, de er mega fede, de her. De er sådan lidt brungrønlige, og så ligner det, har sådan lidt sølvagtigt. Men jeg kunne virkelig godt finde på at putte sølv snørbånd i dem. Det tror jeg kunne være mega fedt på en eller anden måde. Men jeg synes i hvert fald, at de er mega fede og lidt anderledes og sådan. Jeg synes ikke rigtig, man har set nogen gå med dem, og så synes jeg bare, at New Balance, det er ret fedt. Derudover så ønsker jeg mig også skitøj, og det ved jeg allerede, at jeg får, fordi jeg selv var med til at købe det, da det var på tilbud, og så skulle jeg prøve det og så videre. Men jeg synes selv, at jeg har skrevet rigtig, rigtig mange dyre ting og mange ting på i år i forhold til, hvad jeg plejer. Og det er også i og med, at jeg fylder 18 3 uger efter juleaften, så hvis jeg ikke får noget af det her, så kan jeg jo ønske mig det efter, hvis det er. Det synes jeg i hvert fald. Det ser jeg altså sådan, lidt som sådan en mulighed. Så kan man altid ønske sig lidt mere, og så hvis man ikke får det, så kan man ønske sig det bagefter. Det er i hvert fald det gode ved at føle sig tæt på jul. Så kan man altid få det, man ikke fik. Men det her, det var egentlig bare min ønskeliste for i år, og jeg håber selvfølgelig, I fandt lidt inspiration i den. Det er meget sådan praktiske ting, jeg ønsker mig, og jeg er sådan lidt praktisk anlagt altid. Så ja, jeg synes, det var lidt svært at finde julegaveønsker i år. Jeg var ikke sådan vildt. Der er ikke sådan noget, jeg synes, jeg mangler sådan, men man kan altid bruge noget sådan. Ja, yeah. Yeah, yeah, men jeg er meget tilfreds med det, jeg ønsker mig. Jeg håber selvfølgelig, at jeg får det. Men giv meget gerne videoen et like, hvis du kunne lide den, og skriv meget gerne en kommentar til, hvad du synes om den. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej!